den er flot. Den er virkelig flot, Søren. Ej, den er flot. Den tæller ret godt. Den tæller ret godt, Søren. Hvis du skal have den, så skal du træne over den. Den tæller ikke, den tæller ikke ret godt. Næste spring, så er den fri. Kan du se? Ja, nu hører du. Find. Ej, den er flot. Ej, den er flot. Ej, den er flot, Søren. Den er fandme flot. Det er en rigtig regnbue, den der. Kvartetsfiskeri. Ja. Træn lidt. Ja. Ej, den er flot. Jeg slukker lige.